Hvordan søger man i Studiecenters database? Man går ind på VUC Roskildes hjemmeside og går op til hurtig adgang til Studiecenters database og klikker her. Og så kommer man ind på Studiecenters database på forsiden. Til højre kan man se de nyeste ting, vi har købt til biblioteket. Og her i midten er der nogle links til nogle e-ressourcer. Og her midten, der kan man bare gå i gang med at søge. Jeg søger på Middelalder Danmark. Klikker på søg. Vi får 112 hits. Det er for mange, så det skal indsnævres. Det kan man gøre herude i venstre side i de her facetter. Og vi klikker på middelalderen. Og så er det indsnævret til 56 hits. Og jeg bladrer ned, tager vi dagligliv i Danmark. Her ser man beskrivelsen. Man kan se, at den er opstillet på 96.1. Og status er inde, så den står på hylden